Hej Tobias. Hej. Går det godt som tjener? Det går godt. Husk lige, lige børste lidt hurtigt, ikke? Og så bliver du aldrig færdig. Husk hjørnet. Må jeg lige se? Skal lige huske hjørnet, ikke? Ja, præcis derovre. Lige og under bordet. Der er meget. Altså, det er... Du skal lige huske... Ja, lige under bordet. Lille smule hurtigere, Tobias. Husk, prøv at huske helt over hjørnerne, ikke? Og så oven på bordet, kan du se, der er slet ikke rødt op. Nok fordi jeg er klassens konge, og du er min tjener, og du skal gøre rent. Altså... Hvad laver du her? Hvad er det så til? Hvad har du gang i? Altså, stop af. Altså, du står seriøst lige ud foran døren. Come on. Ja, men jeg venter bare på, at du gør rent. Men du kan jo sagtens se til, så jeg tror, du stod derhjemme, når du bare nåede... Altså... Jamen, altså, jeg slapper jo bare af, jeg klæder som konge. Ikke? Altså, du skal jo bare hjælpe til, ikke også? Ja. Dumme. Altså... Boop boop boop.